Vi bliver flere og flere mennesker på vores lille planet. For et par dage siden rundede vi de 7 milliarder, og ifølge FN vil vi i år 2050 være 9 milliarder. Med alle de mennesker vil der ud over pladsmangel også være et andet stort problem: madmangel. Mad er en menneskeret. Selvom der bliver produceret nok mad til at brødføre jordens befolkning, er daglig udmarvende sult stadig et af de mest grundlæggende vilkår for mennesker i mange fattige lande. Og hver 7. menneske i hele verden sulter. Der er mange forskellige grunde til, at verden pludselig mangler mad. En af dem er, at klimaet på jorden er blevet varmere på grund af den globale opvarmning. Det medvirker til voldsommere vejr med oversvømmelser, tørke og orkaner. Det har ramt høsten i flere år i træk over hele verden. For eksempel har Australien haft tørke 2 år i træk. Australien er et af de lande, der dyrker mest hvede. Derudover er lande som Kina og Indien blevet rigere. Begge lande har over 1 milliard indbyggere, og de er alle begyndt at spise mere kød. Men køer er ikke gode næringsmaskiner. Næring i et kilo bøfkød er kun en 10. af næringen i den mad, som koen har spist. Sagt på en anden måde. Det er mere effektivt at spise maden selv, i stedet for at sende det igennem en ko først. Der er altså her et godt eksempel på madspild. En af de særligt store grunde til madmangel er den store madspild. Det samlede årlige madspild i Danmark er anslået til 540.000 ton. Værdien af det samlede danske madspild vurderes til mindst 8,4 milliarder kroner om året. Madspildet er altså stort, og meget af det mad, der smides ud, kan gives til sultne rundt omkring i verden. Når en ko står på marken, vil den indtage masser af føde, og derfor vil den slippe store mængder metangas ud i atmosfæren. Metangas vil blande sig med ilt og danne vand og masser af CO2. Men dyrenes vejrtrækning udgør kun en lille del af den udledning af CO2 og metan, som kødproduktionen forårsager. Den største del udledes indirekte, når vi forbrænder fossile brændstoffer til dyrefoder eller ved transport af kød. En pakke premium oksekød fra Australien udleder på sin tur til indkøbscentret 13.485 gram CO2. Danske forbrug af kød på omkring 120 kg per indbygger medfører et udslip af drivhusgasser, der svarer til op mod 4 ton CO2 om året. Den samlede CO2-udledning per dansker er på 17 tons per år. At spise 1 kilo kød er lige så slemt for klimaet som at køre 130 km i en bil. Spørgsmålet er så lige nu, om det er statens, markedets eller det civile samfunds ansvar at løse dette problem. Man kan jo sige, at det er det civile samfund, der ved hver dag smider masser af mad ud, og derfor vel egentlig burde stå til ansvar for så stort et problem. Men selvfølgelig er markedet også skyldig i det, fordi de producerer alt den kød, og derved udleder alt den CO2. Men til sidst kan man så også sige, at det vel egentlig er staten, der bør tage noget ansvar, og eventuelt sætte højere afgifter på kød. Det er jo et holdningsspørgsmål, hvem der skal gøre noget. Egentlig kan man jo sige, at de alle tre bør stå til ansvar. Der er selvfølgelig nogle politiske stereotyper på, hvem man synes skal tage ansvar og lave forandringer i den slags situationer. Normen er, at man som liberalist vil mene, at folk nok selv vil indse, at det bedste for dem var at lade være med at spise så meget kød. Og når det endelig spiste det, så købe det mest miljøvenlige. Dermed vil det være markedet, som løser problemet helt af sig selv. Hvis man derimod var socialistisk, vil man nok mene, at mennesker ikke af sig selv tænker meget over, hvad de køber i situationen, men i stedet skulle hjælpes. Der vil man for eksempel få staten til at sætte afgifter på kødet og sænke prisen på grøntsager, korn og andet føde, så folk også vil se det fornuftige økonomisk i at købe det miljørigtige og mindre kød. Personligt har vi lavet 2 løsningsforslag på problemet. Dyr løsning. Vi omdanner de største okseproducenter i Danmark til bæredygtige landbrug, hvor koens prut bliver udnyttet og omdannet til varme, så landbruget kan løbe rundt. Vi kan sælge ideen til udlandet og tjene penge på bæredygtig teknologi. Fordele. På sigt en rigtig god og holdbar løsning, og folk behøver ikke stoppe med at spise kød. Ulemper. Det er dyrt og omfattende og tager tid, og der bliver ikke mere mad af den grund. Billig løsning. Vi sætter priserne på kød op, så der bliver købt mindre kød. Langsomt bliver kød sat af markedet, og landmændene kan begynde at omdanne deres landbrug til grøntsagslandbrug. Det kræver også, at udlandet fortsat er interesseret i vores handelsvarer, selvom det ikke er kød. Fordele. Billigt, og der er mere mad. Ulemper. Det tager tid, folk skal sænke deres kødforbrug, og danskerne begynder måske at købe kød i udlandet, EU og Tyskland, og så sænkes forbruget i Danmark. Men ingen af disse løsninger er optimale. Den billige er for overbefolkningen, og den dyre er for miljøet. Derfor kan man jo prøve at kombinere dem. Først at sænke kødforbruget, så der er mindre kød på markedet. Men kød smager stadig godt, så hvis vi i civilsamfundet spiser godt kød en gang om ugen, i stedet for den billigste hakkekød hver dag, behøver vi ikke blive vegetarer. Den lille produktion, vi så har af kød, vil være meget nemmere at gøre bæredygtig. En dyr løsning vil blive aktuel, og på den måde kan vi få begge løsninger realiseret.